awesome. Bye-bye. Now it's starting, hey? Now it's starting. Okay. I'm going to go now. Velkommen til programmet Året, der gik her på Bornholm. Og godt nytår til jer alle sammen. Vi fortsætter jo, hvor vi slap i sidste uge, hvor vi jo viste højdepunkter fra Året, der gik. Det, som vi har sendt her på Bornholm i årets løb 2015. Og fik du ikke set det første program, jamen, så kan du finde dem på vores hjemmeside www.oens.tv. O i stedet for Ø. Ellers ville det jo hedde Øens TV, men det hedder oenstv.com. Der kan du gå ind og finde alle vores programmer for øvrigt, men du kan også finde programmet, det første program om året, der gik på Bornholm. Inden jeg går i gang, så har jeg lyst til endnu en gang at sige tak til alle vores seere, til alle jer, som følger os her på kanalen. Og også en tak til alle jer, som har deltaget i vores programmer og været med i vores programmer. Det vil jeg sige Inges Hjørne. Det vil jeg sige Kunst her på kanalen. Kunst på Øen med Jørgen Kofod. Eller nogle af de andre udsendelser, hvor vi har været ude og filme foreninger. Vi har været ude på by- og naturvandringer, som jo har beriget os med kendskab om vores egen ø. Vi har været ude og, eller der har vi måske nærmere sagt, haft politikere på besøg her i studiet. Men i hvert fald tak til alle jer, som har medvirket i året, der gik. Og vi arbejder naturligvis på at blive bedre og have bedre og bedre udsendelser. Og til det har vi brug for din hjælp. Så har du nogle input, har du nogle idéer, må du meget gerne kontakte os. Også hvis du selv har lyst til at prøve kræfter med tv, har lyst til at selv producere dine udsendelser, eller har nogle idéer, som du gerne vil have, at vi skulle prøve at producere. Jamen kontakt os, vi vil meget gerne modtage input, også fra vores seere. Ja, og så vil vi kigge tilbage på året, der gik. Og vi talte lidt om rundkirkerne i sidste uge. Vi fik et klip fra Nykker Rundkirke og Oskar Rundkirke, men vi har jo også fra Ny Lars Rundkirke. Og jeg synes også, at vi skal lige for en god ordens skyld have et lille klip fra Ny Lars Rundkirke. Og det er så ikke præsten den her gang, men det er Carsten Rolsted, som er medarbejder, eller var i hvert fald medarbejder, da vi optog det derude, der fortæller om Ny Lars Rundkirkes historie, og det er han så rigtig god til. Så skal vi ikke lige gense et klip med Carsten Rolsted og Ny Lars Rundkirke? Skal vi gå ind for i kirken? Vi plejer at sige i her i Nylars, vi har jo fire rundkirker på Bornholm. Der plejer vi at sige, Østerlars, det er den største, Oskar, det er den højeste, Nykker, den mindste, og Nylars, det er den kønneste. Kan I selv vurdere? Ja, det var så Carsten Rolsted, som er medarbejder ude på Nylars og Rundkirke. Men nu skal vi så til Bølshavn. I Bølshavn er der en person, som går meget op i veteranbiler, og det er Torben Akkerbæk. Og ham var vi nede at besøge, og vi var også med ud og køre i hans gamle veteranbiler. Altså det er fascinerende at se de biler, den samling han har. Det er en lille, men meget god og interessant samling af veteranbiler han har, som han jo fortæller om på en helt entusiastisk måde. Men jeg synes, vi skal lige tage en køretur med Torben Akkerbæk og snakke med ham, mens vi kører. Ja, men vi kører ud af Bølshavn her. Og Torben, så må du fortælle lidt om bilen her. Ja, altså det er en Packard fra 1927. Og det var et af de fineste amerikanske mærker. Det var et af de fire P'er, som man sagde. Nemlig Pierce Arrow, Packard og Peerless. Og de var faktisk finere end Cadillac. Alle amerikanske præsidenter
de kørte Packard inden 2. verdenskrig. Mærket forsvandt desværre ret tidligt efter 2. verdenskrig, fordi de fulgte ikke med tiden med maskinen, og deres modeller, de var ikke særlig kønne. Så skal vi jo til det årlige store begivenhed på Bornholm, netop Folkemødet. Og Folkemødet, ja, der har vi selvfølgelig vist en hel del udsendelser fra. Men vi skal lige have nogle højdepunkter derfra fra Folkemødet. Og vi ser jo allerede nu frem til Folkemødet i juni måned med spænding og ser, om der skal komme, om det vokser igen i år, om der kommer endnu flere i år, end der gjorde i 2015. Det bliver spændende. Men skal vi ikke lige gense nogle højdepunkter fra Folkemødet 2015? Ja, hvor der er vi enige, tror jeg, mig og Peter Juhl, om, at det skal vi være lidt bedre til fra Christiansborgs side at sørge for en god regional politik. Så hvad er den særlige røde vinkel på Bornholm? Jamen, noget af det, som der er rigtig vigtigt for os, det er, at med krisen har vi set, at de offentlige ansatte løber hurtigere og hurtigere, og noget af det, som vi rigtig gerne vil, det er, at vi vil investere nogle flere penge i vores fælles velfærd. Og det er i hvert fald der, hvor vi har diskuteret nogle gange, at vi ikke er helt så enige. Ja, fordi jeg lige fortalte mig her for et øjeblik siden, at I ser faktisk og taler faktisk mere med hinanden lige nu, end I taler med jeres respektive ægtefæller. Så det er lige før, vi skal overveje, at vi til sidst kan slutte med sådan en krammer. Det er meget moderne her i valgkampen, med sådan nogle store krammer. Vi må se, hvor langt vi når. Peter, er der den store forskel på det, du vil og vil, vel? Er der en stor forskel på jer, der er lidt med kønnet, og din jakke er lidt mere blå, men også på det? Jo, jamen, altså, det kan godt være, at min jakke er mere blå, men altså, jeg glæder mig også over hver eneste gang, at Socialdemokratiet har ført blå politik. Ja, du spørger, hvorfor man skal stemme på Kristendemokraterne og på mig til folketingsvalget, og det er der flere gode grunde til. Det ene, det er, at jeg er meget optaget af det her med at forsøge at stoppe centraliseringen. Og så det andet, det er et ja til livet. Det er sådan set de to vigtigste ting. Så selvom vi befinder os midt i valgkampen, så må det være her på Bornholm, vi løfter os op over hverdagens diskussioner og giver et billede af det samfund, vi gerne vil have. Det samfund, vi vil kæmpe for at få, samtidig med, at vi viser vejen for det, vi mener, er den rigtige kurs for vores samfund. Giv mig kanterne, glem nu København, giv mig bager og et hjemstavnsavn, hold stand. Der er også gået sport i, hvem der kan behandle mennesker på flugt fra Islamisk Stat værst. Jeg hørte af Christian Thulesen Dahl, som var lige heroppe for ikke så lang tid siden. Han brugte hele sin tale her på Folkemødet til at tale om det. Helle Thorning, hun praler med, at hun sammen med Morten Østergaard har frataget børn af flygtninge retten til at komme i sikkerhed hos deres forældre det første år. Og nu, når vi er ved Folkemødet, så var der især et, som jeg måske skulle lige fremhæve. Og det var det, der hed gennemsnitsbornholmeren. Og den synes jeg jo må være interessant for alle os bornholmere. Så jeg synes, vi skal lige høre om gennemsnitsbornholmeren også, inden vi går videre. Hvis vi starter med at kigge på familien Bornholm, så består den jo af mor og far, Kirsten og Jens. Og så er der teenagerne Emma og Mathias og lille Alma. Og nu er det jo sådan, at rundt omkring i Danmark, der er gennemsnitligt, de hedder man ellers Anne og Peter. Og børnene hedder Frederik og Emma, men så det passer sådan nogenlunde, men de afviger sig lidt der. Men til gengæld for de små børn, babyerne, der skiller I jer rigtig meget ud. Der er det altså Alma, der er nummer 1 på listen, og den ligger nærmest ikke på nummer, altså på hverken på top 10 eller noget rundt omkring i landet ellers. Så Alma, det er altså et ganske særligt navn her på Bornholm. Hvis vi skal gå ind og kigge på den bornholmske befolkning, så er det sådan, at I faktisk også får det flere af de små babyer. Altså i gennemsnit 1,8 børn per kvinde her, hvor at gennemsnittet i Danmark er 1,7. Det, der også karakteriserer bornholmerne, det er, at I er sådan lidt ældre herovre. Det er sådan, at gennemsnitsalderen for en bornholmer faktisk er 47 år, mens den er 41 i resten af landet. Så,
Og så til gengæld, så bliver I så ikke helt så gamle. På Bornholm bliver man i gennemsnit sådan 80,1 år, og et nyfødt barn bliver i gennemsnit 80,6 år i resten af landet. Et andet punkt, hvor bornholmerne skiller sig ud, det er medlemskab af Folkekirken, hvor det ligger på 83% på Bornholm og 78% i Danmark. Og så kan I også godt lide at køre bil herovre. Ja. Så det er ikke fordi, der ikke bliver født børn herovre, men alligevel så ser det ud som om, at... ja, det fik du egentlig ikke sagt, du ville have gjort det. Ja, altså det man, man kan sige, at den aller sidste ting, vi kan sige om bornholmerne, det er, at befolkningstilvæksten, den ligger helt i bund, hvis man ser på landsplan. Minus 9%. Det er jo ikke så godt. Så var 2015, det var det år for 70 år siden, hvor man fejrede Danmarks befrielse, men glemte Bornholm. Vi har været ude at besøge Bornholms Forsvarsmuseum i anledning af 70 året for afslutningen på 2. verdenskrig. Og jeg synes, vi skal lige tage et kig derude på Bornholms Forsvarsmuseum. Det er Claus Lindert, der guider os derude. Her i den tyske afdeling har vi en unik genstand, nemlig en Enigma-cifferkodemaskine. Den var jo meget vigtig for de allierede under 2. verdenskrig at få fat i sådan en, fordi tyskerne var langt forud for deres tid med kodninger og deres meddelelser til hinanden. Det lykkedes også at få stjålet sådan en maskine. Det var polske og britiske efterretningstjeneste, der i Danzigs korridoren 10 dage efter tyskernes indmarch i Polen lykkedes det faktisk at få fat i sådan en. Den vi har her på vores museet, det er en preussisk telegrafkompagni, som i slutningen af 2. verdenskrig blev presset for Rusland af russerne herhen af imod, og de tog simpelthen til Bornholm for at komme væk. Og da krigen så var slut, så ja, hvad skulle man med det her materiel? Man har ikke noget at bruge det til, man skulle bare hjem. Så det her eksemplar, vi har, den blev simpelthen smidt i vejgrøften, og den blev så fundet af en dansk mand, som afleverede den til os. Det var ude omkring Persker, den var smidt i en vejgrøft, og vi er utrolig glade for den, fordi den er så unik, som den er. Og fra Forsvarsmuseet skal vi ned til Gudhjem, til noget helt andet. Det er det årlige tilbagevendende løb, softisløbet. Og det var jo sådan lidt specielt i år, fordi at en af ophavsmændene, Lennart Laursen, som jo ejer softisforretning på Gudhjem Havne, som jo løbet er opkaldt efter, for første gang var han ikke til stede, fordi han var groet fast i Mexico og var blevet i Mexico. Der har han jo både været vinter igennem over 30 år, nogle af 30 år i dag. Og nu var det så første damen i forretningen, Tine Pil, der skulle ligesom stå for den del i hvert fald, som forretningen havde ansvar for. Det er jo Viking Atletik, der tager det store læs med deres folk, og det er dem, der organiserer det meste. Men der er jo også mange ting, som softisforretningen har skulle tage hånd om. Og det var Tine Pil jo lidt nervøs for. Og det vil vi se et lille klip om her, hvor hun fortæller lidt om den spænding, der er. Men vi skal også se, hvem det er, der vinder om. Fordi mange tænker jo, det er de samme, der vinder hvert eneste år. Det er eliteløberne. Og var det nu det? Kom der en overraskelse i 2015? Men en af de løber, som vi ser stort set hvert år, det er Anne Holm Baumeister, som jo er datter til Henrik Jørgensen. Og Henrik Jørgensen er jo den, der stadigvæk har rekorden på softisløbet i Gudhjem. Der var en forventning om, at den sikkert ville blive slået her i 2015. Men blev den så det? Lad os lige tage et kig og se, om den blev slået. Og det vil vi også se her. Velkommen til softisløbet 2015. Som altid er der jo fint vejr. Vi har høj solskin og... Forventningerne er store, og for mit eget vedkommende, så er det jo rigtig spændende. Det er jo første år, jeg står på egne ben. Vi mangler jo Lennart. Det er første gang, at softice-løbet skal afvikles uden Lennart. Han er faktisk den eneste, der har været gennemgående lige fra starten af. Han har rigtig godt styr på tingene, og hvis jeg glemmer noget, jamen så minder han mig lige om det. Så det bliver et savn, men jeg er helt sikker på, at det vil gå rigtig, rigtig godt. Vi har alle sammen den rutine, der skal til for at afvikle softersløb. Ja, min far han har været til travlt om tirsdagen, så han har drukket en masse bajer,
ikke? Dårlig form. Nummer to, Henrik Thiel, som har vundet mange, mange gange. Det blev ikke i år, Henrik. Men det var jo to af Nordens allerbedste løbere, vi har her i aften. Sammen med Anna. De har helt top 5 i Norden. Så 21 minutter og 16 sekunder blev til på en anden plads. Er det din næste eller din bedste tid her? Det er faktisk den hurtigste tid. Det er faktisk den hurtigste tid, og så kan man klare det bedre. En anden plads. Tak for det. Og vinder den nordiske mester på 10.000 meter. Han var der ingen, der kunne slå, og han var oven i købet så tæt på Henrik Jørgensen så kort. Det tætteste nogen har været indtil videre. Du var cirka 17 sekunder fra rekorden. Du løb på 20 minutter og 49 sekunder. Rigtig, rigtig flot. Ja. Så sidst i juli måned, der havde vi jo det store teaterfestival her på Bornholm. Og det var et kæmpe stort arrangement. Og jeg håber, alle bornholmere har været med ude og se de forskellige arrangementer rundt omkring. Og der var også rigtig mange tilskuere. Og jeg må sige, at jeg var dybt fascineret af det, jeg så. Og vi skal da også lige se nogle af de ting, vi oplevede her på Gudhjemhavn. Stort set lige uden for vores eget studie. Og det var fantastisk godt. Og jeg har haft en samtale med formanden for Bornholms Teaterforening, Gade Teaterforening, og det bliver gentaget til næste år, og det ser jeg virkelig frem til. Og allerede nu så vil jeg opfordre alle bornholmere til at sætte kryds i kalenderen. Men vi skal lige opleve lidt af det teaterfestival, der var rundt omkring på Bornholm i 2015. Faktisk Niels Peter Rakkerpak i studiet sammen med formand for Bornholms Teaterforening, Jette Pedersen. Og jeg synes, vi skal lige høre, hvad det er, de siger om hele teaterfestivalen. Men Jette, du er formand for det, der hedder Bornholms Gade Teaterforening. Ja, altså det er egentlig lidt en egenskab som formand for Teaterforeningen Bornholm, som arrangerer teater igennem hele vinteren her på Bornholm.
at det er i den egenskab, at jeg ligesom er medarrangør af Bornholms Gadeteaterfestival. Det, som er løber af staben, er løbet af venner, det er så indendørs, går jeg ud fra, eller hvordan? Ja, det er indendørs, oftest på Rønne Teater, men vi spiller også andre steder. For eksempel har vi været på højskolen i Kirkeby, og vi har været på Svanikegården og andre steder. Ja, vi er i turnerende teater. Ja. Vi turnerer i hele Danmark og udlandet også. Og som navnet siger, rakkerpak, så er det et udtryk for et omrejsende folk. Og det er præcis det, vi er. Vi leverer vores teater på gader og stræder. Jo, vi er hovedsageligt et gadeteater, så vi spiller ude under Guds åbne himmel. Og det gør vi både i Danmark og i udlandet. Har vi turneret meget i Europa, men der er jo sket, specielt i Sydeuropa, er der jo sket noget, som førhen var den store højborg for de store festivaler inden for gadeteater i Italien, Frankrig og Spanien og sådan noget. Men de er jo blevet ramt hårdt af den økonomiske krise, specielt, okay, ja. Specielt Spanien er. Der er nogle af de festivaler, nogle er lukket, og nogle af der er budgettet blevet meget mindre. Så derfor er de internationale grupper meget interesserede i Danmark for eksempel, og i Nordeuropa meget mere, end de var førhen. Ja. Så har vi et levende museum, ikke særlig langt fra Gudhjem, netop Melstedgård, som er et spændende sted at besøge. Nu er der kommet et madkulturhus i forbindelse med Landbrugsmuseet Melstedgård. Og det er Thomas Guldbæk, som står for det, og vi var nede og havde en samtale med Thomas Guldbæk omkring Madkulturhuset, og det skal I ikke gå glip af. Jamen, jeg hedder Thomas Guldbæk, og jeg er naturvejleder, men jeg er også projektkoordinator på det her spændende projekt, som jo netop hedder Gården Bornholms Madkulturhus. Og Gården Bornholms Madkulturhus er jo et samarbejde i virkeligheden mellem Bornholms Museum. Vi befinder os på matriklen, som hører til det gamle Landbrugsmuseum i Melstedgård. Men vi er altså i det nye hus, og det nye hus, det er så et samarbejde mellem netop museet og Gå med Bornholm, en del af regional madkultur, den her sammenslutning af producenter og fødevarefolk på Bornholm. Så husets opbygning og idé og tanke, det er, at det skal være et sted, hvor man kan lave mad, have hands-on, prøve ting. Man kan ikke bare komme og spise. Det er ikke nogen restaurant. Det gør vi meget ud af at fortælle alle gæster her. Man skal have fingrene i suppedasen selv. Man skal prøve både gamle teknikker, gamle retter, gamle bornholmske specialiteter, men også ny moderne mad. Det handler om råvarer, det handler om lokale producerede varer. Så et sted, hvor man kan prøve ting, et sted, hvor man kan eksperimentere og være med til at lave sin egen mad. Og hvad smager den ellers af? Ved du, hvad den hedder? Hvad hedder den der smag? Skal du også med sådan nej. Mynte, lige præcis. Det her, det er den almindelige pebermynte, som man har i haven, ikke? Så skal vi en tur ned mod Svaneke. Ibskervej ved Svaneke, det er uden for Svaneke, det er ude på landet, som vi vil sige som bornholmer. Vi skal ud og besøge et fag, eller se et fag, som er ved at uddø. Der findes ikke ret mange af dem, og det er børstenbinderfaget. Det er et fag, der er ved at uddø. Men heldigvis har vi nogle stykker, der holder fast i faget, og stadigvæk lave børster på den gode, gammeldags måde med hænderne. Og vi skal besøge Pia og Lars Guldbrandsen nede ved børstenbinderen på Ibskervej i Svaneke og se lidt af, hvordan man laver børster i gamle dage og det, som de gør i dag. Altså det, vi bruger her, det er jo den form. Det er en form, vi har til alt efter, hvor stor kost jeg skal lave. Fordi den skal sidde i en form og så spændes godt fast, fordi jeg skal bruge mange kræfter på at trække de her fiber i de her huller her. Det vi har, det har vi en lille trækkernål med en krog på, og så har vi vores nylonsnor. Og det vi gør, det er, at vi trækker krogen igennem hullet, og så fanger vi snoren, så vi får sådan en løkke. Deri, der kommer vi de her palmefiber, og det er jo noget, jeg kan mærke med fingrene, hvor mange der er. Lægger dem ind imellem, og så lige kører dem rundt, til de helst ikke ligger kryds for meget hinanden, fordi så står hårene ud til hver side. Samler dem på midten, kører dem ned til hullet, sætter den lige foran hullet, og så ligger den her knogle om bag ryggen, og så trækker til. Så det siger smak. Så sidder den der, og det kan simpelthen ikke lade sig gøre at få den ud igen, fordi de låser hinanden, hver gang jeg syrer dem ind igennem hullerne.
Så klipper jeg snoren af, så jeg har lidt længe, fordi den skal lige skydes fast, så den ikke ligger og arbejder. Tager formen her af. Og så kan I se, så har den jo den ene længde, inden jeg hakker til, og den anden skal jo lige hakkes til. Og det gør jeg som på denne her bænksaks, jeg har. Der ligger den op til landet her, og holder fast på stråene her, og så kører jeg af. Og det kan I, som I kan høre, så er det, der skal bruges kræfter. Men så har man resultatet her, en god, fleksibel kost. Det jeg gør, når jeg lige, jeg kører altid hernede for at lige afprøve den på betonen, for at være sikker på, og giver den nogle tryk meget kraftigt ned. Så har Øens TV været på en masse byvandringer og naturvandringer. Og en af højdepunkterne i år, synes jeg, foruden det, at man har oplevet sin egen by, hvor man er vokset op her, Gudhjem på byvandring, så vil jeg fremhæve også byvandring i Svaneke under Kulturuden, som hed Sands Svaneke, hvor der var smagsprøver. Og det, synes jeg, det var en stor oplevelse at følge dem, og der var endda også levende musik ude i klipperne. Jeg vil tage jer med ud på en lille tur her på den her byvandring, som I sikkert en del af jer har allerede set, som I sendte sidste år i 2015. Så kan man så sige, hvad så nu her på Bornholm? Hvad har vi nu? Har vi noget snaps? Har vi noget brændevin her? Ja, det har vi. Og vi har Bornholms Spritfabrik, der ligger i Nexø, og de laver nogle fine snapse. Og hvis vi vender blikket over, for nu er det tid, at vi ikke skal stå her mere, vender blikket over mod det bord der, så sidder en af de nye produkter, der er lavet på Spritfabrikken i Nexø, og det hedder så meget som Sevabløder. Skål på Sevabløder. Ja, så. Ja, så når vi jo ikke mere i denne omgang, men det var højdepunkter fra året, der gik 2015. Og vi ser jo frem til 2016, for vi ved, at det bliver et endnu mere spændende år. Og som jeg sagde i begyndelsen af udsendelsen, så ønsker vi jo at blive en bedre og bedre station med bedre og bedre udsendelser. Og for at det skal lykkes, så har vi faktisk brug for din hjælp. Har du nogle input, har du nogle idéer, så kontakt os på vores e-mailadresse onstv@gmail.com, som står her på skærmen. Har du lyst til at selv medvirke og komme ind og lave udsendelser, jamen så skal du være velkommen. Og jeg ved ikke, om jeg fik sagt i begyndelsen af udsendelsen, at vi har faktisk brug for en studievært til vores kunstudsendelser, i det vores studievært Jørgen Kuffet jo er stoppet med udgangen af 2015. Så vi efterlyser en ny, der har lyst til at prøve kræfter med tv og lave de her udsendelser. Så har du lyst og interesserer du dig for kunst, jamen så kan det være, at det er dig, der skal være vores nye studievært. Kontakt os på vores e-mailadresse. Og så har jeg blot lyst til at sige tak endnu en gang til jer alle sammen, fordi I følger os her på kanalen. Og når jeg nu har vist de her udsendelser, så det er jo ikke alle udsendelser, vi har sendt i års løb. Vi har ikke berørt Inges Hjørne, alle de gæster, der har været der, eller ej heller fra kunstsiden med Jørgen Kofod. Disse udsendelser kan I finde inde på vores hjemmeside og se dem. Men det har også været fantastiske gæster, vi har haft i studiet. Men vi har primært brugt vores tid på at vise klip ude fra Bornholm. Så nu håber vi, at I har nydt udsendelsen, og så har vi blot lyst til at sige endnu en gang godt nytår, og tak for nu og på gensyn.